Hey YouTube, jeg har udfordret Lukas til at spille dette spil, som I garanteret godt ved, hvad er. Snak griseret! Hvor det kan give dig det på. Fuck, det er uhyggeligt. Shit. Kan man ikke det? Nej, det kan man ikke. Jeg vil se, at du kan spille det spil her. Du kan bare sidde ned og se videoen bagefter. Du kan se videoen bagefter. Det er bedre kvalitet. Du kunne få 5 plads. Nu med det! Hun skal have stjerne slender. Det er stjerne. Det er stille. Vi ser ham. Fuck, det er uhyggeligt. Folk de undervurderer slenderheden. Slenderheden. Hvorfor er det i form af religion? Det er fordi folk de tror det. Gå ind i huset. Gå ind i huset og finde papiret, og så skal du højreklik på det. Kan du ikke? Nej. Det er med, at du må slukke lyset. Du kan ikke. Det er så hjemmestærkt. Stop med det. Så får vi med til at spille det spil. Nej, jeg kan ikke finde ud af det. Jeg kan ikke finde ud af det. Det du skal, det er for et papir, hvor du højreklikker på det. Altså, så svært er det ikke. Jeg tror nok bagved dig. Skal jeg kigge på? Jeg dør. Jeg dør! Jeg vil udøve selv. Okay, det er for helvede. Jeg skal gøre der webcam på, så man kan se dit ansigt. Nej, jeg vil ikke igen. Nå. Du sagde selv, at du ville spille det. Ja, hvad så? Kan du sende det til mig? Så kan jeg spille det. Nej, det må du ikke. Og så siger jeg, jo. Og så fik jeg til at spille det. Og så det skete. Sådan det hele gik til. Det er sådan, Lukas fik et par meget brune underbukser. Og Mette, hun er virkelig... Jeg tror lige, hun var der. Siger den en lyd, når man finder ham? Nej, nu er det bare det. Okay, Lukas, det er lidt ondt. Det er lidt ondt at få det direkte ind i ørerne. Du slender ind i ørerne. De sagde bare ikke, at vi spille det, og vi skreg over det bare sådan, det er slet ikke uhyggeligt, så skal man til at spille det. Nu kigger han aldrig på en mørkskærm mere. Nej. Okay, det er meget mere uhyggeligt, når man selv spiller det. Ja. Første gang, der fik jeg helt våd heromme, der fik helt kold heromme. Jeg skulle til at sige, første gang jeg spillede, der fik jeg helt våde underbukser. Derovre på det træ, der er papir. Det der? Ja. Den er ikke hjørne. Om bag på den. Den er ikke engang kommet endnu. Det er heldigt. Men jeg kommer også først før du var. Der er det. Tag det. Derovre. Det var sgu på kaffe igen. Nå, men det gider ikke at dreje nogle gange. Sådan. Der. Efter. Skal jeg klikke på Hvad det? læste du? Skal jeg klikke på det? Var du dårlig til det at spille? Godt. Og nu kommer han. Jeg skulle jo ikke have taget det. Det er så, du ved, at du skal tage 8. Det var mig, og nu sidder også en Lukas video. Jeg har set en video med dig og Mopse. Hvad er den Ja, der skreg totalt. Jeg Det var første gang, vi spillede det, tror jeg. Jeg så den ikke færdig. Hvad er den? Nej, vi tabte. Han kom lige og tænkte bare, aah. Nu ser vi bare,
betyder det, at han kommer tættere på? Det der boing. Det der på. Jeg kan ikke gå. Nogle gange, når jeg vil væk fra det der. Og du tager næste papir, så kommer den hurtigt. Det er godt lavet det her spil. Det er virkelig respekt til dem. Ja, virkelig. Selvom det er sådan rimelig urealistisk lavet. Det er mig. Hvorfor har de ikke fanget ham endnu? Jeg ved det, jeg gjorde det her fanger ham ikke. Hvis du finder nogle store stolper, så skal du gå væk fra dit sted. En, der hedder Alex. Du var 18 år, han gravede. Nej. Jeg spiller det. Nej. Ja, det var fordi, han havde sådan, sender sådan en højtaler fra en til side af sit rum. Og det gjorde den der. Og så var det mørkt kl. 12 om aftenen. Ja, okay. Ja, så blev jeg spillet det. Og det var på en livestream, det var live. Og så var jeg på en grad lille smule baggrund. Slettede han den ikke? Nej, det var live. Ingen kunne slette det. Det kan ikke slette. Det er noget, der skal lige ses nu. Men altså, nu kender jeg ikke særlig meget til Slender. Udover det, for hvorfor du spiller det der Slender, kender jeg ikke. Hvad gør Slender, udover at man får et fucker-chok af dem? Det er altså... Han er en virus. Han er en menneske, der har fået frataget sit ansigt. Jeg fik et chok! Du er ikke død! Du er ikke død! Nej, jeg vil ikke mere. Jeg vil det bare. Fuck, jeg vil langt. Du er død! Hvis det er så sjovt, men... Nej, jeg skal ikke spille det der lort. Jeg vil ikke. Så nu ser vi bare på et Anton. Ja, Anton spil. Nej. Jo, Anton spil. Ej. Kan jeg ikke med det, så spiller du bare. Nej, jeg kan ikke finde ud af det. Gå bare rundt. Det gør den allerede. Så er der ikke nogen, der spiller. Vi stopper her, jeg tror, jeg kommer. Okay. Jeg gør det. Hej Slenderman. Man, det ser sej ud. Det var Slender. Men altså, for en gang til, hvad er det her præcis, han gør? Altså, han er en virus, der har fået frataget sit ansigt. Og så giver han sådan en chok, at du mister alting. Han giver dig sådan en chok, at du går helt i koma. Okay. Det er det, han gør. Det er ikke YouTube. Det er den, der spillede det. Fedt. For helvede, jeg vil bare så Ja, jeg fik også et kæmpe chok. Men hej.